Det klør bare sådan vildt meget, ikke også? Lige så man skal til at starte med at filme det. Perfekt. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag, der laver vi Goodiebox unboxing for februar måned, og ja. Vi har rigtig mange ting, vi skal snakke om. Og jeg vil ikke allerede lyde negativ nu i videoen, men der er bare nogle ting, som jeg har brug for at lufte med jer. Men skal vi ikke bare hoppe ind i det, og så snakker vi om alle de ting, der har været i Goodiebox, hvad jeg synes om tingene, og om jeg synes, de var gode, eller de ikke var gode, hvordan man kan få det til at fungere. Der er nogle ting, hvor jeg bare tænker, nej, nu har jeg kattehår også. Det er ikke fordi, jeg tænker, jeg havde kattehår, men det har jeg, det kan jeg mærke. Det er så typisk. Sådan er, når man er kat. Det ved alle katte elsker, eller hunde elsker. Alle, der har noget med små, fluffy dyr at gøre, de ved, hvordan det er. Godt. Det er ikke det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om produkterne i Goodiebox. Og det første, vi har, det er den her. Det er Luxy Medium Fanburst. Og Fanburst. Altså, jeg har sådan en anden ting nu i de dage her, hvor jeg mixer danske og engelske ord sammen, eller bare generelt sammensætter med egne ord. Så bær over med mig i dag. Men det her, det er Luxy Medium Fanburst. Sådan var det. Og ja, jeg må indrømme, jeg var ikke fan af den i starten, fordi jeg brugte en highlighter, som havde rigtig meget sådan glimmer i sig. Og det gjorde også bare, at den her, den fangede kun af glimmeren. Den fik ikke den her undertone. Så de steder, hvor jeg highlightede, blev jeg bare enormt glimrende. Altså, der var bare glimmer over det hele. Det var sådan en glimmereksplosion, så det var ikke særlig pænt. Men så fandt jeg en måde at bruge den på. Det er simpelthen, hvis du bruger en highlighter, som er lidt mere blød i... ikke blød i konsistens, men er sådan lidt mere blød i det. Ikke har alt det her glimmer til sig, men bare sådan en sheen, som man kalder det. Så er den her super god. Jeg har brugt den i dag til den highlighter, jeg har på i dag. Jeg ved ikke, om I kan se den. Den guld highlighter. Det er faktisk den her, jeg har brugt i dag. Jeg ved godt, den ser så hvid ud i paletten her, men det er den altså ikke, det lover her. Jeg må lige prøve at vise jer, hvordan den sådan lige opfører sig. Den er simpelthen så god. Og så den kan sådan sprede highlighteren helt vildt flot, og du kan sådan flytte den op og ned. Det kan du spille med alle børster. Men den har bare en måde sådan at fordele highlighteren på, uden det bliver sådan en stribe på ansigtet. Og så synes jeg rent faktisk også, at den kan gøre det meget præcis. Så hvis du bare gerne vil have det øverst lige her på din kindben, lige som en lille pop, så kan du også gøre det. Den er super god, så hvis du har den her, du kan få den til at fungere nu, så tag en meget mere som blød highlighter, sådan mere soft highlighter, som ikke er sådan fuld af glimmer. Så er den her altså super god til det. Godt, det næste produkt vi har, det er et produkt, som jeg var super glad for, at vi har fået. Og jeg var bare helt vildt klar til at bruge det, og det var bare fantastisk, og jeg tænkte bare alle ting, som kunne ske, det var bare perfekt. Jeg har kigget efter det her produkt længe, men nu har jeg altså lidt en anden mening om den. Må jeg nok indrømme. Det er den her. Det er Hair Lost Hair Gummies. Jeg kigger altså ned, fordi jeg kan ikke lige helt fokusere. Jeg kan åbenbart ikke fokusere i dag. Men det her, det er deres 45 tykkevitaminer, og det er vegansk kosttilskud. Hvilket jeg synes er super fedt, fordi det er jo ikke alle, der har lyst til at spise noget, som ikke er vegansk. Så jeg synes, det her det er en super god måde sådan at ramme et større målgruppe på. Når det så er sagt, så synes jeg altså, helt ærligt, de her hår her, så nu fik jeg det sådan der. Jeg synes, at den her, den simpelthen er for dyr. Så er der sagt liv af posen. Jeg tænkte dengang jeg læste den, 249 kroner for 90 tykketabletter. Det er faktisk ikke særlig dyrt. Du skal have en om dagen. Det er fint nok. Sandra, det er fint nok. Lige indtil jeg valgte at læse bagpå og læse, at jeg skal have 3 om dagen. Det vil sige, at du betaler 249 kroner. Ej, det var altså utroligt med de der hår der. Jeg går simpelthen amok med det. Jeg må bare begynde at kravle op i min børste om natten igen, og hvad sker der? Altså helt ærligt. Det her, det er bare det mest røde video, jeg nogensinde har lavet. Men okay, vi lader det bare være, hvad det er, ikke? Godt. Men som jeg sagde, den her, den er mega dyr, fordi du skal altså spise 3 om dagen. Det vil sige, du har faktisk kun til 1 måned i den fulde størrelse, den her. Så du betaler 249 kroner for at få 1 dåse, eller... Ja, er det ikke en dåse? Kan vi kalde det det? Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det ellers. Men det er mega dyrt. Og så samtidig med, jo, det gør da sikkert noget, men du skal altså spise det i hvert fald 1 til 3 måneder, før du kan se en effekt af det. Det vil sige, det kommer altså ikke i løbet af en dag eller 2. Når det så er sagt, så smager det faktisk mega godt. Altså, det er sådan lidt slik-agtigt, men det er ikke slik. Så hvis man har en eller anden helt vildt træng til slik hele tiden, så kan man da spise nogen her. Men jeg synes virkelig ikke, at de er pengene værd. Det synes jeg altså ikke. Også fordi, det kan godt være, at dit hår bliver stærkere, og det vokser hurtigere, og alle de her ting her. Men det gør alt andet også på kroppen. Alt andet, du har hår på kroppen, vokser altså også hurtigt af den årsag. Så jeg synes altså ikke, at den her er pengene værd. Jo, de smager godt. De er sikkert helt vildt gode, når man bruger dem i længere tid, men det er ikke noget, jeg vil rende ud og købe. Så der har jeg ligesom ændret min mening på dem.
Det er altså overraskende, ja, fordi jeg var faktisk helt vildt begejstret for dem. Men når jeg så prisen, og jeg så, hvor mange jeg skulle tage, så var jeg bare sådan, at nej, det vil jeg simpelthen ikke bruge mine penge på. Godt. Den næste vi har, det er den her. Og jeg tænkte bare, at jeg fik mig, nej, den er bare alt for mørk. Det er den også noget i den stil, men så ikke helt alligevel. Jeg har den på i dag under mine øjne. Jeg ved dog ikke, hvad jeg skal synes om den, fordi altså, den er helt vildt flot, det ser ikke det, og den sidder helt flot under øjnene, men den er bare for mørk til mig lige nu og for gul. Men jeg tænker, hvis jeg bruger den i sommerperioden, så er jeg jo lidt mere selvbrun. Jeg håber bare, at jeg bliver brunere, fordi det er altså ikke særlig god til om sommeren. Men ja, jeg ved det ikke helt. Jeg har brugt det sådan noget rundt om, så jeg har rent faktisk ikke åbnet. Fordi jeg tænkte, der var virkelig ingen grund til at åbne den, bare for at finde ud af, at den var for gul, for så ikke at kunne give den videre til en anden en. Så den tror jeg, at jeg giver videre, og så ja, så må jeg jo på jagt igen efter en rigtig god banana setting powder, som passer mig. Vi kan nok aldrig komme til at ske, men sådan er det. Godt. Det næste vi har, det er et produkt, som jeg ikke er i tvivl om, jeg elsker, fordi jeg er virkelig glad for den her håndcreme. Jeg har dog ikke brugt den så meget faktisk. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg har brugt den, men det er den her. Det er Ravnsborg håndcreme. Så lækker håndcreme. En, der synker helt hurtigt ind i huden og bare giver masser af næring og fugt. Super lækker, ikke klister eller noget. Jeg er helt vildt stor fan den her, vil jeg hele tiden være, og ja, jeg har ikke noget negativt at sige om den håndcreme. Virkelig ikke, og den dufter også fantastisk. Den har ikke sådan helt vildt kraftig duft, men bare sådan en lille snart eller anden. Så lækker. Godt, sidst men ikke mindst, så har vi den her, og det her det er Masauda Milano Rock Nail Hardening Base Coat. Og ja, det ser ud som om jeg slet ikke har brugt den. Altså vitterligt, det ser virkelig ud som om jeg slet ikke har brugt den. Jeg ved ikke om I kan fornemme det på kameraet. Men det har jeg altså. Jeg har altså brugt den her, jeg vil nok sige 3 gange eller sådan noget. Den her er faktisk rigtig, rigtig god. Jeg har været overrasket over, hvor god den egentlig var, da jeg sådan prøvede på første gang. Tænkte jeg, det er bare sådan en standard sådan base coat. Den gør sikkert ikke rigtig noget specielt, men jeg synes faktisk, den er rigtig god. Den går ikke nødvendigvis ind og forstærker mine negle, det synes jeg ikke. Men jeg synes, den går ind og beskytter mine negle rigtig godt. Jeg tænker, om man skal bruge den her i længere tid, for at man ligesom kan mærke en effekt af den. Men ja, det må vi jo se. Jeg går jo ikke så tit med neglelak, fordi på arbejde, der må jeg ikke gå med neglelak på grund af mad og sådan noget. Så det er mine weekender, jeg går med neglelak på min fridag. Jeg tror, den her bliver rigtig testet igennem, når det er, jeg har min ferie en gang i uge 23, eller hvornår det nu er, jeg har lagt ferie ind første gang. Så må jeg jo teste den af der og se, om jeg synes, den gør en forskel for min negle, fordi jeg har virkelig bløde negle, også fordi jeg arbejder meget i vand og med mad og alt det her. Så er det jo selvfølgelig, altså vi vasker jo hænder konstant for højhygiejne og sådan noget, så det er altså mine negle er virkelig skadet og sådan virkelig bløde og sådan noget. Så jeg håber lidt, at den der måske kan gå ind og gøre nogle ting, så vi må se. Ja, godt. Nu glemmer jeg selvfølgelig at sige alle priserne. Men ja, det efterlader jeg bare nedunder, fordi det er lidt nemmere, og I glemmer det sikkert alligevel, når jeg har sagt det her. Så jeg efterlader selvfølgelig al info, som jeg plejer nedunder, så I kan gå ned og kigge, og eventuelt hjemmesider, eller steder, hvor I kan købe de her ting. Jeg ved, at Ravnsborg kan købe til Matas. Men har du prøvet nogle af de her ting? Lad mig gerne vide, hvad du synes om dem, fordi som I kan høre, så er det nok sådan lidt sådan en hit og miss. Sådan er det jo med alle goodiebokser, det kan man jo ikke lyve sig fra, altså. Ikke alt fungerer for en. Jeg synes virkelig, jeg har haft mange mixede følelser omkring den her boks, hvor jeg i min unboxing bare var begejstret for alting stort set. Så det er egentlig sjovt, hvordan man kan ændre sin mening meget hurtigt. Men ja, har du prøvet nogle af de ting, smid det meget gerne ned og fortæl mig, hvad du synes om dem. Kunne du lide dem? Kunne du ikke lide dem? Hvad synes du godt om ved dem? Og hvad synes du ikke godt om ved dem? Men ja, det var alt for den her video. Jeg håber virkelig meget, at du nød at se med. Og hvis du gjorde, så må du meget gerne lige smide et like, så jeg kunne fortsætte med de her videoer. Glem ikke at abonnere på kanalen, fordi det her er en udelukkende dansk kanal nu, så det er kun danske videoer, der bliver uploadet på den her. Og så har jeg også min Sandra Sybli, som er min engelske kanal. Der er du også selvfølgelig velkommen til at hoppe over. Der har jeg lidt mere sådan make-up tutorials og sådan lidt mere sådan anmeldelser og sådan noget. Det vil jeg også rigtig gerne lave her, men jeg vil gerne vide, hvad I gerne vil se, fordi det er rigtig svært, hvis jeg ikke rigtig kan ramme det, I gerne vil se. Så ja, smid meget gerne ned, hvad I godt kunne tænke jer at se fra mig sådan fremadrettet, og hvad I godt kunne tænke jer. Jeg har spillet nogle ting. Jeg har uploadet min første efterspørgsel af en video, og det er mine yndlingsprodukter til basen. Og ja, jeg ved det godt, den er 30 minutter lang. Jeg er virkelig ked af det, men den kunne altså ikke blive kortere. Det kunne den bare ikke. Det var, ja. Yeah. Lad os bare sige, det var et arbejde. Men jeg håber, I er meget nødt så med, og det sagde jeg jo også lige før. Men I kender mig. Jeg snakker hele tiden. Godt. Nu skal jeg simpelthen komme mig selv af. Jeg skal have noget at spise. Jeg elsker, vi ses med næste video. Hej.